Hendes lesben irriterede alle andre. Nu er det grunden til, at jeg elsker hende. Jeg plejede at arbejde sammen med en pige, der havde en lesben. Hun var virkelig smuk, men jeg tænkte ikke så meget over det. En dag skulle vi på en arbejdsrejse sammen, og vi delte et hotelværelse. Vi var begge udmattede, så vi lagde os i sengen og begyndte at snakke. Vi snakkede om alt muligt, og jeg fandt ud af, at vi havde meget til fælles. Efter et stykke tid begyndte hun at tale om, hvordan hun blev mobbet i skolen på grund af sin læsben. Hun sagde, at hun plejede at græde sig selv i søvn hver nat på grund af det. Jeg fik ondt af hende og sagde, at jeg syntes, det var charmerende. Hun grinede og sagde, at det havde ingen nogensinde sagt til hende før. Vi fortsatte med at snakke, og til sidst faldt vi begge i søvn. Næste morgen vågnede jeg op og så, at hun lå og puttede sig tæt ind til mig. Jeg havde ikke lyst til at flytte mig, fordi jeg ikke ville vække hende. Efter et stykke tid vågnede hun og undskyldte for at have puttet sig ind til mig. Jeg sagde, at det var helt fint, og vi stod begge op og gjorde os klar til dagen. Vi tilbragte resten af turen sammen, og jeg blev klar over, at jeg var begyndt at kunne lide hende. Da vi kom hjem, spurgte jeg hende, om hun ville med på en date. Vi har været sammen i 3 år nu, og jeg synes stadig, hendes lesben er den sødeste ting nogensinde.